Hallo. Er det Erik? Ja, det er Erik. Erik Dysjedang. Min morgendagbog, lørdags morgendagbog, god dag. Hvad har jeg? Jeg har haft en uge, hvor, jeg ligesom har, hvor det har været muligt at lægge video projekterne lidt til side, for jeg føler, at de sidste har været vældig vellykkede. Jeg har været heldig med dem, og der er ligesom en fare for at kunne sejle i sit eget kølvand, hvis man, hvis man ikke stopper lidt op og så venter på rytme og intuition, når man venter på det rette tidspunkt. Det skal helst komme af sig selv, ligesom af japanske bueskydning, der står du og venter på, at skuddet løsner sig selv. Og også en praksis, som jeg har dyrket meget. Men det her med musikvideo, der gælder faktisk det samme. At man må vente. Og så altså i hvert fald som jeg, hvor alting kommer, stort set alt kommer via intuitionen og kommer som en overraskelse for mig selv, og det færdige resultat overrasker mig som regel. Er faktisk talt altid. Ikke? Så derfor kan det være godt at stoppe lidt op og så vente på sig selv. Kroppen løber af og til så hurtigt, så sjælen ikke kan følge med. Som en afrikansk jazzmusiker engang sagde, han måtte stoppe turnéen af samme årsag. Og så har det været en travl uge. Jeg føler mig lidt mørbanket, fordi jeg har bakset vældig meget med at flytte rundt på ting og sager og ledninger. Og det er ikke let for en 75-årig mand at krybe ind under denne her arbejdsstation med alle de mange, mange ledninger. Det der har været, det har jo trådløs bredbåndsantenne 5G, og så senere så en ny router, og det med alle de mange passord, det har jeg faktisk optaget min energi og min tid, og jeg er stadigvæk jeg sidder der og strammer. Stadigvæk, heldigvis, så er jeg så god til yoga, så jeg skal nok få det hurtigt væk. Og alt er på plads nu. Jeg havde også, altså hvert år, så har jeg, nej, eller kan du sige, december og marts, der har jeg den danske skat at danse med, fordi jeg skal have dokumentation til det norske skattevæsen for at undgå at betale den to gange på den danske skat, og det må, alt det der må jeg gøre manuelt og sende det med sneglepost, som er trofast pålidelig sneglepost, og det har jeg også slidt med, fordi jeg har problemer med mit passord til de danske myndigheder, ikke? Så, og nu har jeg rodet med wifi-passord, og jeg har måttet snakke vældig meget med Telenor. Så alt det, nå, der var et lille lyn igen, ja. Ja, og så plimmer telefonen. Ja, det skal ikke være længere. Jeg bliver kaldt andet sted. En dag i en uge i et liv i samsara. Namaste.